Jeg hedder Miki. Jeg elsker at bage lækre og hyggelige kager, og så går jeg aldrig ned på smør. Jeg er ved at få de her lækre vaniljekorn ud af den her vaniljestang, fordi jeg skal lave flamberet pandekager. Og så flamberet pandekager, det er jo den ultimative score dessert. En smule sukker. Det var det. Og så skal vi have lavet resten af pandekagen. Der skal bruges noget mel og en lille citronas. Sådan der. En god klat. Aldrig nogensinde gå ned på smør. Sådan. Lige over melen her, skal vi have lidt sukker til. Og så vores lækre vaniljehejs her. Det var alle de tørre ting og æggene, og det skal bare have en ordentlig pisketur. Og man har altid de her sjove ansigtsudtryk, når man pisker det sådan. Så, lidt smør og rigeligt er det. Ned i dejen. Det er sådan lidt voldsomt det her. Men det kommer til at smage mega godt. Smukt. Og så en smule mælk. 1, 2. Og så til allersidst en lille hemmelig ingrediens. Det er bare lidt citron. Det giver lige en lille smagsnuance. Så, pandekagetid. Så skal der selvfølgelig smør på, og der skal nok smør på, men ikke for meget, fordi så kommer han bare til at søbe i smør, og det gider vi ikke at have. Vi kunne jo egentlig godt bare flippe den, men hvorfor ikke prøve? Bare prøve. Så man kan. Sådan. Bum! Pandekage. Så en lille hak der. Bare så en lille hakker. Bum. Så kan man sige flop. Flat dej. Okay, tilløb. Nej, nej, nej. Ny pandekage. Altså, du behøver jo ikke altid at flippe den. Den her er et glimrende redskab til at vende pandekager med. Nu kommer det sjove. Det her lækre appelsin Grand Marnier sauce. Sådan lidt Le French klepsesat. Og så skal der ild i. Så sukker på panden. Lige smelte. Lidt skal. Og igen her, det er vigtigt, at jeg ikke får fat i det her hvide noget, for det smager altså bare virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Jeg skal også lige noget saft til. Lidt citronsaft. Det er bare lige sådan der. Så er den også klar. Jeg er klar med noget smør. Sådan der. Appelsinsaft. Ups. Og så lige på med to pandekager. Bum. Så skal de her pandekager skal bare svøbes i sovs. Og så lige lidt appelsinsaft ned. Bare lige vende det godt rundt. Åh, jeg får allerede siddet på panden nu. Det der med at flambere, det er sådan lidt uhyggeligt. På med alkohol. Ud her. Så for satan da. På med pandekage. Gerne to. Så. Lige et lille drys med nogle mandler. Og så det eneste, vi egentlig mangler nu, det er egentlig bare en smule is. Og så er der serveret.